Så, nu kommer han i en stor, væmmelig bil med blomster på. Lad mig få fat i den her. Så, Clausen. Så, tag det nu roligt. Sæt dig bare ned. Ja. Jeg har lov at tæve ham fra dig. Det var da underligt. Han står og kigger ind i dyrehandlen. Jeg har utryggeligt sat ham stævne her, du. I fuld offentlighed. Så, nu kommer han herover. Sig mig, er der nogen af jer, der kender noget til den dyrehandel derovre? Ja, det er min. Nå, for søren, det må jeg nok sige. Se en masse dejlige dyr. Er det til salg? Naturligvis, vi kan da måske se på dem. Clausen! Nå, ja, selvfølgelig. Hvem har man den ære at tale med ham, for lov? Nå, er det dig, der er Clausen? Det var da skæg. Jeg hedder Jimmy. Jeg er i virkeligheden hedder bare Niels Jørgen. Ja, goddag. Ja. Sid ned. Tak. Ja. Sæt dig ned, kammerat. Lad os høre, hvad det er for et nummer. Hvornår skal du tæve ham, Olsen? Hold din kæft, Meyer!